Nicolas, vi står her på Rådhuspladsen, hvor Odds er involveret i en fodboldturnering. Hvad går det ud på? Jamen, danske spillere og Odds, vi har lavet et samarbejde med FANT, som står for Football for a New Tomorrow, som er noget, Erik Rasmussen, den tidligere fodboldspiller, han har stiftet. Og det går sådan set ud på, at han har været i Sierra Leone, hvor at han har fundet en af de fattigste lande i hele Afrika. Og så prøver han at gøre det bedre ved at hjælpe dem med nogle midler. Han går både ind for noget imod prostitution og for at hjælpe fodboldspillerne dernede. Og det er egentlig det vi gerne vil støtte op om i dag. Det deltager også selv i turneringen. Hvordan går det med det? Jamen, det er lidt blandet. Vi startede faktisk med at møde holdet fra Sierra Leone, og der vandt vi sgu 3-1. Det så rigtig godt ud for drengene, men jeg ved ikke, om det er den 2 timers pause, der har gjort, at når du går videre, så skal du vente 2 timer, så vandt vi faktisk og tabte 2-0 til FANT efterfølgende, hvor Erik Rasmussen han desværre scorede et mål, så det er jeg sgu lidt ked af. Har du fået set nogle lækre detaljer for også drengene? Ja, jeg synes, der er blevet lavet nogle gode mål. Joachim han lavede for eksempel et mål nede fra egen halvdel gennem benene på en spiller, og det var smukt. Er det noget, I vil gøre mere af, sådan noget med at se Odds'et i gadebilledet på den måde her, tror du? Altså, lige nu her har vi 4 eller 5 turneringer i landet i Pipeline, hvor det vil være i Esbjerg og Aarhus, Aalborg og Odense, hvor vi vil have en lignende turnering. Så der vil vi komme i løbet af 2015. Og der deltager jeg også selv med et hold? Det vil jeg tro. Jeg håber, vi kan få nok deltagere til. Det var desværre lidt sværere end ventet at få samlet folk. Men jeg håber, at folk vil støtte om det i danske spil og være med, når vi skal over broen. Men jeg kan jo se, at dem, der spiller her, er jo dygtige. Og hvis de også kommer i form med de mange turneringer, så bliver det jo rigtig godt. Det må man sige. Ja. Det er jo også en lille ting til sportsforeningen, det her. Ikke? Vi prøver ligesom at få folk i gang ude for danske spil, så de ikke bare sidder på kontorstolen hele dagen.